Mark og blå Mark, what? Jeg må ikke glemme min dør, Ja, så må der nej, hvor der var noget, der var vej, der skal være væk. Men kan jeg ikke væk nu? Og så var han her på markedet, og her var gående fanden. Ej, mand. Ja, men det var meget med dig, det var både mamma og morfar. Morfar, Mig og morfar. jeg glæder mig. Det skal vi med. Og mit pas. Og med Vi skal tage Tyskland. Det skal passe mig. Det sætter sig. Jeg elsker kanokkerkugler. Ja, det kan jeg lide. Jeg elsker kanokkerkugler. Jeg glæder mig. Jeg bliver helt søsyg, når du står på det her. Jeg skal ned og en traktor. Jeg har rykket halv over gå. Ja, ryk patter over og gå. Hvor siger træk strømmerne op i os? Altså, hvad er det, ikke? Har du rykket nogle par? Hvad der? Jeg har rykket patter, ikke? Der går du over på mig. Jeg Har du ude pløj med meget task, eller hvad? Pas nu på din ølskat. Han ender altid med at vælte et eller andet. En øl, eller en drink, eller et eller andet. Nej, du klarede det. Du er dygtig. Hvad? Ej, nej, de skal ikke op. De skal ned, skat. Gør du det? Du tager ikke smide underbukserne også? Nej. Nej, det vidste jeg godt. Skal jeg ikke sidde og filme? Nej, gør jeg da ikke. Du ligner en, der lige kommer fra Sverige og er blevet fuld. Og så er du stået af i Aalborg. I Aalborg? Ja, jeg ved ikke. Det har været en lang tur, tror jeg. Er det? Ja, Jonas, jeg drak en flaske whisky, og næste dag så var du født. Og jeg har fået skæg. Og du har fået hat på. Og tøj på. Prøv at drikke med den der påske. Du ligner en tekande, jeg engang havde. Du ligner en tekande, jeg selv havde engang. Du ligner... Kæft, det er svært at filme, når man er ved at dø i grin.
Gid du var i Skanderborg og blive her. Kære piger. Vil du rykke mig i brysterne? Nej, for alle ude patmærker. Morten er jo... Nej, jeg var ude i låne og pøre patmærker af. For det hun ikke kunne komme tirsdag og sove med. Men jeg tog hende så godt. Hvor den kom tirsdag? Det var da det, vi aftalt. Ja, men det var der hun med. Den dumme kærling. Jamen hun er den dumme kærling. Nej, jeg kraftedeme ikke i orden med. Nej, du ligner en, der prøver at være sådan en mafia eller andet, der bruger sådan en narko, men det går ikke særlig godt. Nu ligner du Michael Jackson. En dårlig Michael Jackson. Det er tunge ud her. Du får stive ben til. Det er bare dig, der er stiv. Jonas tankstation. Ved du ikke det? Tankstation. Ja. Goddag, Stove. Jeg er præst. Jeg er præst, og jeg kan ikke tage Danko. Jeg tager kun imod MobilePay. MobilePay. Har du også MobilePay? Det hedder sgu da MobilePay. Nej, men det var fordi Mara, hun ikke ville få at tage patværk eller MobilePay. Jeg sagde til selv 300 kroner, hun selv 500, det må jeg lure det. Jeg gik og så lidt mere med, hun er sgu da for dum. Hun er der for dum. Hun er der for dum. Og du rever hende i patterne her. Jamen, jeg rev dem hele af. For satan. Nu patværk er helt væk, så nu har jeg fået patværk i stedet for. Har du så store bryster som pære? Nej, fordi de røg væk. Det var silikonen og... Var det silikonen da? Ja, det var silikonen og... Så har du taget konen da? Ja, dog. Så har din kone heller ikke nogen bryster mere? Nej, dog. For dem smed jeg ud. Smed du din kones bryster ud? Ja, men det var fordi, jeg troede, det var kaldt kun... Det kostede sgu da 50.000 da. Ja, uden mor, mums, ikke? Uden moms? Ja. De her har jeg sgu da givet moms for, du. Jamen, jeg er aldrig til moms. Jeg er til moms. Moms? Jeg er til momse. Momser for helvede. Og jeg har fået, jeg tror, jeg har en hemmelig beundrer. Jeg har fået breve, hvor der står skat på. Gud, det har jeg sgu da også, du. Ja. Jeg tror, det er for den samme. Samme? Tror du, det er for den samme? Jeg tror, det er for den samme. Jeg er nødt til at rette ud og se til mælkekog. Er det hende der, jeg har drukket kakaomælk af? Ja, det er det. Prøv at drikke den der. Nej, jeg vil ikke. Prøv lige at... Nej. Du får... Hvis du gør det, så får du lov til at drikke resten. Nej. Nej, skat. Jo, gør det. Prøv lige til at svare. Du skal ikke lukke til at drikke. Hold dig for næsen, skat. Kan du ikke smage det? Er det den der patværk, der røg ud af maven? Nu tæller man med roligt. Det har jeg ikke. Nej, ikke. Jeg vil også prøve at smage det der. Husk, du skal ikke lukke til at Hold dig for næsen, skat.